Jeg hedder Sofie, og til daglig så går jeg på Aalborghus Gymnasie oppe i Nordjylland. Jeg hedder John Christensen, og jeg er så heldig, at jeg er blevet folkepensionist. To nordjyder og et folketing. Jeg er taget fra Nordjylland herover for at opleve en masse og lære om som politikerne og hvad de står for. 11 kandidater og 10 besøg. Jamen, jeg håber, jeg bliver taget godt imod og bliver for borgen her vist rundt. Jeg håber også, at jeg bliver klogere på, hvad jeg skal stemme. Jeg har aldrig været på Christiansborg i mit liv. Og jeg synes også, det er dejligt, at nordjyske politikere, de gerne vil se mig herovre. Det er John og Sofie på Borgen. Godt, Sofie, så skal vi ind og møde Per Lars. Det er konservativt. De har ikke engang repræsentant i herinde. Så det er jo lidt spændende. Når jeg tænker på de konservative, så tænker jeg meget på, at de gerne vil godt for de ældre og noget med noget sundhed. Så tænker jeg også på, at de gerne vil have en lavere skat, så der er plads til vækst og forbedring. Det er jo Per Larsen, jeg skal ind og møde nu her, og jeg glæder mig lidt til. Jeg skal have ham spurgt efter, hvorfor ikke han er herinde på Christiansborg nu. Jeg kan genkende manden. Hej. Hej, hej. Per. Sofie. Hej, Sofie. Goddag, John. Hej, hej. Tak fordi du vil møde os. Ja, tak. Det har jeg glædet mig til. Jeg synes, det er rigtig interessant, det her arrangement her. Ja. Det er nok ikke lige nogen, jeg har stemt ret meget på. Jeg tror, jamen, de har jo haft mange i regeringstider sammen med Venstre. Det kan være, det er sådan noget, der har gjort dem ondt. Og så er de måske ikke fornyet sig nok. Jeg tror, at de konservative, de er meget spredt, og de vil mange ting, så det glæder mig til at høre mere om. Men jeg tænker lidt, hvorfor er du her ikke mere? Altså, jeg har jo set dig på fjernsynet mange gange, ja. Men om det er oppe i regioner og hvorhenne. Ja. Men jeg ved, hvor meget du er indblandet oppe i Nordjylland. Ja, det er og så tænker jeg lidt, hvorfor har Nordjylland ikke en repræsentant herinde i? Ja, er vælgerne blevet træt af dig? Altså, det er nogle spørgsmål, der kommer her. Ja, lige nøjagtigt. Jeg ved ikke, hvorfor. Og det er jo spændende, fordi at, vi er jo sådan det, vi kalder borgerlige stemmer, der arbejder. Altså, og konservative har jo tradition for at være i regeringen, så snart det er nu muligheden, den byder sig. Men det koster jo også at være i regeringen, fordi at det er jo, vi har jo mindretalsregeringer. Og når man er flere, der skal enes om at forme politikken, så kan man så sige, så de klare synspunkter, som hvert enkelt parti har, så kan de jo godt blive udvisket, fordi at det er jo kompromiser, man indgår. Så den skarpe profil, den mister man jo lidt, når man sidder i en regering. Sådan er det. Det koster altid. Hvad er noget af det første, du vil tage fat på, hvis du bliver valgt ind? Der er rigtig mange emner at tage fat på. Nu er sundhedspolitikken jo det, der interesserer mig allermest, så det vil jeg selvfølgelig prøve på at kaste mig over. Hvis jeg bliver valgt, så får man jo forskellige ordførerskaber, og der vil sådan noget som sundhedsvæsenet, det vil være noget af det, jeg vil elske at komme til at arbejde med. Men ellers er det også sådan noget som vores tryghed. Jeg vil meget gerne have, at vi får oprustet på politifronten. Jeg synes simpelthen, at vi har for lidt kapacitet på politiområdet. Så hvis vi sådan lige skal vende blikket mod Nordjylland, så er det klart, at vi skal have en tredje Limfjordsforbindelse, og det skal vi snart til at gang med, fordi det sander altså det derop. Så det bliver noget af det, der skal tages fat på, og der skal vi have penge sat af til den. Jeg er helt enig i, at der skal mere politi ud på gaderne, så der ramte han virkelig plet. Jamen, når man siger konservativ, for mig siger man virksomheder og repræsentanter, og det er nok nu med skatten, den ikke må være stor, og jamen, så får vi jo problem. Det er topskatten skal ned, og de fattiges skat skal op. Den går ikke. Skal vi ikke prøve at se, om ikke vi kan finde et sted at sidde? Jeg ved, der er kaffe på kanten oppe ved det konservative. Så vil jeg sige ja tak og løb snart, for vi har ikke set kaffe i dag. Så er det på tide i hvert fald. Ja, det er. Det lyder godt. Hvad siger du, Sofie? Drikker du kaffe? Nej, det gør jeg godt ikke. Det gør du ikke. Så finder vi noget te. Prøv lige at se her, Sofie. Her er der både kaffe og... Ja. Det er jo et godt sted at komme hen. Ej, jeg drikker nu ikke kaffe. Nej, men du må drikke noget vand, så... Du kan få din kaffe. Ja, tak for det. Det var dejligt. Jamen, det trænger vi til. Du skal nok også have en kop. Ja, tak. Det var det meget gerne. Ja. Det var super. Hvad så med uddannelsesområdet? Skal vi lige runde det? Ja, det synes jeg. For der er jo noget med, at man har jo reformeret på en måde, som der i hvert fald er nogle af de studerende, der har været lidt træt af det her med, at man ikke kan blive ved med at uddanne sig og tage den ene universitet. Ja, det er uddannelsesluft. Ja, lige nøjagtigt. Ja. Hvad siger jeres parti omkring det? Jamen, vi har den holdning,
at nu efter den er blevet ret til, fordi det er jo rent faktisk sådan, at nu, selvom du har en universitetsuddannelse, så kan du, hvis du bruger den i 6 år, så kan du godt starte på en ny. Okay. Så vi synes som udgangspunkt, at det er en god reform, hvor at man sikrer, at folk de gør deres uddannelse færdig og kommer i gang med at bruge den, når de er færdige med det. Men hvad så hvis at man bare kan se, at det her det er bare slet ikke det, man skulle? Ja, men man har trods alt forholdsvis lang tid, fordi at det er jo helt frem til bachelordelen, at man har mulighed for at vælge om. Men jeg synes, det er vigtigt, at man ikke har det der shopperi, der hvor man så siger, okay, når man så er gået måske 4 år på en uddannelse, så kommer man efter en arm, det prøver måske heller ikke. Og så starter man på en ny, og det er så måske heller ikke. Men det tror jeg heller ikke, det er noget, man gør, fordi man gerne vil, men bare sådan lige, det er jo også ens eget liv, der går med at gå på uddannelsen. Jeg tror ikke, det er fordi, man synes, det er sjovt bare at skifte. Det tror jeg heller ikke. Altså, det er selvfølgelig fordi, at man så bliver træt af det, som man måske er gået i gang med. Og der kan man så sige, okay, man har så i hvert fald 3 år til at beslutte sig. Sådan halvdelen af uddannelsen. Ja. Og hvis man så beslutter sig derinde, så har man mulighed for at gå i gang med noget andet. Jeg synes godt nok, det er træls, at Per han synes noget andet, end jeg gør i forhold til uddannelsesloftet. Ellers så er vi egentlig meget enige, og det er lidt ærgerligt. Skal vi ikke prøve den her? Sofie og jeg har jo hjemmefra lavet nogle spørgsmål. Vi kalder hatten med de kritiske spørgsmål. For her får du selv lov at trække et. Så skal jeg trække et spørgsmål. Og nu skynder jeg mig at sige, at det er ikke de samme, der er derinde. Nej. Det er godt. Ja. Du åbner, og du læser selv op. Ja, nemlig. Ja. Det ser ud til at være et langt spørgsmål. Det er en lang tid. Det er lang tid. Ja. Hvorfor taler I politikere altid udenom, når I bliver stillet et konkret spørgsmål? Tid og ofte, så har det nok noget at gøre med igen, at for eksempel, når man sidder i en regering, eller man er med i et forlig, så er det måske ikke, det er måske ikke helt det, man brænder allermest for. Det, der er blevet gået forlig omkring. Men fordi der er flere partier, der skal være tilfreds med det, så skærer man jo nogle af kanterne af. Og det er selvfølgelig derfor, at hvis der er noget, hvor man kan så sige, okay, det, vi er ikke så glade for det, vi er måske endda lidt ked af det, at vi er gået med til det her, men i den store sammenhæng, der er vi næsten nødt til det, fordi vi skal have tingene til at gå op i en højere enhed. Og så prøver folk nok at snakke lidt udenom. Men hvorfor siger man det så ikke bare, som det er, at det er andre årsager? Ja. Det er vanskeligt, altså, fordi vi kan jo også, hvis man følger lidt med, så kan man også konstatere, at der er mange ting, som bliver sagt mest af alt nok, fordi at nu vil man altså prøve på at få nogle vælgere ind i rosen, hvis man kan sige det sådan. Altså. Og så er det sådan noget med, så bliver det sådan noget, så er det designet lidt til lejligheden, kan man så sige, altså hvis der er nogen, der så spørger. Altså. Det er tydeligt at mærke, at Per han er nordjyde. Det kan jeg rigtig godt lide nu, når jeg selv er nordjyde. Der er ikke så meget udenomsnak, og han kommer direkte til sagen, og det kan jeg godt lide. Den tredje Limfjordsforbindelse nævnte, og den skal vi have. Er du ligeglad, hvor den kommer hen? Eller er det den her, der går over Egeholm, som er, jeg tror, er også sikker på, at jeg siger, at den er kørt nu. Der bliver jo ikke andre. Den bliver jeg ikke lavet om. Nu sidder jeg jo faktisk lidt i kø hver eneste morgen, når jeg kommer og kører op på Høringen her og skal ind til Nørre Sundby. Fordi så rammer jeg jo sammenflætningen der, hvor E45 og E39 de skal flætte sammen. Og det er jo der, det store problem det er. Det er jo, de var jo faktisk noget forudset nemt at bygge tunnelen, fordi der er jo 3 spor i hver retning. Og det er jo en god kapacitet på en motorvej. Så når man sidder der i køen, og så kan se, at henne ved tunnelen, medmindre der er nogen, der er kørt sammen dernede, eller der er sket et eller andet, så er det sammenflætning. Det er der, vi har det store problem. Så på den lange bane, der vil en vestlig forbindelse, det vil være den optimale løsning. Fordi selvom vi laver et parallelt rør, så løser det jo ikke den der sammenflætningsproblematik. Så det bliver noget af det første, vi skal. En anlægslov med en tredje Limfjordsforbindelse. Det skal vi have. Ja. Statslige arbejdspladser. Ja. Det synes jeg også har været en positiv udvikling, at man har fået nogle af dem rykket. Og sågar Nordenfjords, ikke også? Altså. Ja. Ja, det har været rigtig fint. Jeg forestiller mig også, at man fremad, hvis der skal ske nogle udvidelser, så kigger på geografien, og så sørger for, at det hele ikke bliver centreret i hovedstadsområdet. Og de må gerne placere nogen i Nordjylland. Han kæmper for en tredje Limfjordsforbindelse. Han kæmper for flere arbejdspladser. Han vil have læger, han vil have det hele.
Jeg synes, der var ikke noget ting, han ikke ville gøre, som jeg gerne ville. Jeg vil helt sikkert være tryg ved at sende Per til Christiansborg for at kæmpe for Nordjylland. Jeg tror, han brænder for Nordjylland og brænder for politik, så det vil jeg helt sikkert være tryg ved. Skal vi så sige tak for i dag? Ja. Men selv tak. Det var som sagt en stor fornøjelse. Ja. Jamen tusind tak, og tak for kaffe. Den her jeg savnet. Velbekomme. Det var også noget god kaffe, synes jeg. Ja, det var det var rigtig dejligt. Jeg ved endnu ikke, om Per han kunne ende med at få min stemme. Der er stadig mange muligheder, jeg ikke har udforsket endnu. Tak for i dag, og kom godt videre. Jo, tak. De vil lige regere med Venstre, og der vil jeg ikke lige sætte min stemme ved. Så sorry, Per Larsen. Jeg er nødt til at... Men i Norge stemme kunne du godt få.